Vi skal lave en Asgard-video. Ja. Hej, Spot. Og det første spørgsmål er fra Trine Frimur. Hvad synes I om mig? Ja, du er meget sød. Ja, det er meget sød. Du går i parallelklasse. Går i min klasse. Ja. Du er også meget køn. Du er også meget køn. Så spørger hun også, Simone Sørensen versus Nicole Duncan Svendsen. Jeg synes, de er begge meget søde. Og rigtig pæne også. Okay, ja. Ja, helt enig. Helt enig. Helt enig. Okay. Fuldstændig. Hvad er det bedste ved jer selv? Hvor skal jeg begynde? Ja, hvor fanden skal vi begynde? Ej, jeg ved det ikke. Men det bedste ved Jonas, det er, at han kan lave sådan nogle sjove stemmer, tror jeg. Jamen, det bedste ved Mio, det er simpelthen hans øjne. De sidder lige, hvor de skal. Okay. I hovedet. Okay. Jeg kan desværre ikke læse det næste spørgsmål, men der står, hvis jeres mave i videoen. Og det ved jeg bare ikke, hvad det betyder, så den springer vi bare over. Kan simpelthen ikke i irakisk. Den pæneste for A, og den pæneste for 7. B. 7. A, 7. B. Okay. Den pæneste for 7. A, det er helt klart Nawaf. Det er. Okay, det skal måske også sige, Nawaf han kunne desværre ikke være med i videoen, fordi han lige er blevet hentet. Så Var lige nogle problemer. der var tekniske problemer. Ja. Og B-klassen. Altså, jeg går i B-klassen. Så der kunne man måske sige, at den kunne jeg godt få. Ja, der er enig. Er du enig? Så der var for mig, vi er pæneste på årgang. Ja, klar. Okay, så spørger Stine Jensen. Hvem er jeres bedste ven? Jeg har ikke sådan en bedste ven. Jeg har flere bedste venner. Ja, det er jeg også. Og det er nok Jonas. Og det er Jonas. Og så er det nok også Simon Jørgensen. Så er det Alexander. Og så er det nok også Jonas Jensen. Ja, jeg har også mange sådan Chris og Chris han er også Nico lækker. og- Chris er lækker faktisk. Chris, du er lækker. Fandme. så har også selvfølgelig Migo og sådan. Ja, der er rigtig mange, altså det er der. Ja, så spørger Stine også, hvad synes I om mig? Eller hvad synes I? Ja, I ved hvad jeg mener. Stine, du er meget sød. Mm-hmm. Du er flot. Du går i A-klassen. Eller B-klassen. Teknisk fejl. Ja, tekniske problemer. Ej, ja, og... Ja. Hvem er jeres bedste veninde? Jeg har ikke rigtig nogen bedste Nej. veninde. Jeg har Nej. flere bedste veninder. Sådan. Har du det? Ja. Okay. Så spørger... så spørger Simone Thomsen om... Ja, hun spørger de 3 sødeste piger fra årgang. Jeg ved ikke lige, om man kan sige, der er sådan de 3, der er de sødeste. Nej. Men hvis jeg nu skulle lave en top 3, så ville det måske være Nawaf. Stensikker. Førstepladsen. Ej, jeg ved det ikke. Nej. I er alle sammen meget søde. Undtagen. Nej, okay. Undtagen. Undtagen. Giv det. Ammelig. Ja. Næste spørgsmål fra Simone Thomsen. Slik versus kage. Slik. Sådan er det. Sig mit navn. Simone Thomsen. Simone Thomsen. Vil I have tatoveringer, når I bliver ældre? Hvis ja, hvad og hvorfor? Eller hvad og hvor? Hvis jeg skulle have noget, så skulle det være noget, der betød noget for mig. Det skulle ikke bare være sådan noget ligegyldigt. Så ja, måske. Og så kunne jeg godt tænke mig at have det på underarmen, hvis det var. Jeg tror ikke. Okay. Jeg kunne godt tænke mig at have Jonas' venstre klunke lige her. Ja, okay. Det kan vi lige finde ud af. Så spørger Simone igen. Hvad synes I om mig? Ja, du er meget sød. Sød. Du er meget pæn. Du er meget pæn. Kendte dig lige siden du startede i skole. Ja. Det er ualmindelig sporten. Ja, Yes. meget sød. Meget sød. Og så spørger Simone også fodbold versus håndbold. Helt klart fodbold. Sådan det var. Ja. Jeg kan også godt lide håndbold, men fodbold. Ja. Hvis jeg havde en dag tilbage at leve i, hvad ville I så gøre? Jeg vil gerne se en ko føde.
Det var sådan noget. Var det ikke om okay. Jamen, det ville jeg da også. Altså, en koføde, det betød så meget for mig. Yeah. Så spørger hun, blondiner versus brunetter. Jeg kan ikke sådan sige, hvad for en, der er min favorit. Altså, det kommer ligesom an på personen og sådan noget. Ja. Så spørger hun så, hvilken øjenfarve så er bedst, om det er blå versus grøn versus brun. Igen samme, kan man sådan sige. Men jeg har grønne, så det er oplagt at sige grønne. Har du det? Okay. Har du det? Tror du, det er brun? Så spørger hun, hvis jeres mave, og det er igen, det ved jeg virkelig ikke, hvad det betyder. Så det kan jeg simpelthen ikke svare på. Men, ja. Yeah. Sorry. Det er ikke læse irakisk. Vores yndlingsfarve? Orange-grøn. Lyserød. Nej, jeg kan godt lide rød. Rød er en dejlig farve. Jeg kan godt lide orange. Og grøn. Hvorfor kan I godt lide at spille og se fodbold? Altså, vores yndlingssport er fodbold, så det giver vel lidt sig selv. Ja. Synes I selv, at I er en gentleman? Ja. Nej. Åh. Det er sport. Har I gjort noget mod en pige, som I fortryder? Igen, Simone? Nej. Har jeg vel ikke? Har du det? Jeg har måske været oppe, og jeg har måske været uvenner med den. Jeg ved ikke, om man lige kan fortryde sådan. Det er jo bare noget, der er normalt, når man sådan er venner, så bliver man uvenner. Justin Bieber versus One Direction. Jeg synes, de begge er lige fantastiske. Ja. Helt enig. Det er godt musik. Men jeg vil alligevel sige, at... nej, jeg ved det ikke. De begge to. Eller begge. Ja, rigtig gode. Fantastisk. Formidabel. Vanvittig. Smukke. Lækre. Ja. Den lækreste pige på vores årgang. Igen. Hvad var Han er simpelthen øjne. Hans øjne. Den sødeste pige på vores årgang. Hvem er den sødeste? Der er jo mange søde. Ja, der er mange søde. Der er kun søde. Okay. Og så er der også så er der lige tage med i år. Nej, simpelthen, du er også rigtig sød. Ja, det var altså almindelig. Især i frikvartererne. Der er du rigtig sjov. Det er faktisk rigtig Zumba. Og så går du til Zumba. Det er faktisk sejt. Det er sport. Ja. Men den mærkeligste, det er vel også lidt Tammy, er det ikke? Jeg tænker også lidt... Eller også er det Stine. Stine, du er kraftedeme mærkelig, du er. Eller Simone Thomsen. Du fandt mig også helt skæv nogle gange. Okay. Og så, så spørger den sjoveste pige på vores årgang. Hvad for en pige griner du mest af? Tammy, okay. Det er faktisk rigtigt. Det er simpelthen sådan, når jeg ser hende også, så flækker jeg. Rav. Nej, jeg ved det ikke. Yes. Hvad farver jeres tandbørste? Blå. Grøn. Hvad farver jeres underbukser? Mine underbukser er blå. Mine er sort. Der står også, du skulle vise. Nej, det er ikke. Ja. Og så har vi lige nogle flere spørgsmål for Simone Thomsen. Hvad synes jeg om jer selv? Hvad synes man om sig selv? Ja. Okay. Hvad synes man egentlig? Jeg ved ikke. Fine. Standard som svag. Standard. Har vi nogle idoler? Spørger hun også. Justin Bieber. Det er utroligt så mange damer han laver. Ja. Han er mit idol. Nå, bare for altså, det vil jeg sige. Ej, hvis det måske fodboldspillere. Ja. Gerard, Xavi. Gerard, ja. Messi og alle fodboldspillere. Det er vanvittigt. Okay, Simone Thomsen igen.
Au. Igen og igen. Ja. Simone har sådan set stillet 41 spørgsmål. Så. Hvad så? Ja, hvad kan I godt lide at blive kaldt? Migo? Jøsse. Og det skal sige, at jeg også er bøsse. Okay. Ja. Ja, Migo og jeg, Jøsse. Noget, I siger tit. Det er sport. Det er sport, ja. Det siger vi rigtigt. Jamen, det er sport at sige, det er sport. Det er sport at sige det er sport. Fordi det er sport. Livret. Den er sgu svær. Ah, Der er fandme meget god mad. ah. Men is. Is. Nej. Helt sikkert. Okay. Ja. Helt sikkert. Jeg ved det ikke. Yeah. Der er mange gode. Yndlingsfag. Idræt. Eller hjemmekundskab. Ja. Ja. Yndlingstal. 900 9.900.900 eller andet tusind. Ja, det var også mit. Okay. Hvornår? Nej, hvad vil I godt være? Superman. Helt klart. Batman. Hvornår skal I konfirmeres? Jeg skal konfirmeres Kristi Himmelfartsdag 26. april 2013. 2014. Okay. 2016. Ja, det Ja. Så spørger hun, om vi er glade for røve. Emil. Når jeg, Nej, det er kun Emil, der skal svare på det. Ja, Det er jeg sport. synes jeg faktisk er tavligt. Så spørger du ikke engang Jonas. Føler han så udenfor? Nej. Okay. Ja, selvfølgelig kan jeg lide røve. Det er sådan en gay. Har du et idol inden for røve? Ja. Tag med, okay. Hvem af jer tre kan lave det sjoveste ansigt? Det sagde han, hvad for en kunne. Ja, så... Og han er her ikke. Nej. Så den bringer vi lidt og elefant over. Ja. Røv versus brystmand. Det der spørgsmål forstår jeg virkelig ikke. Brystmand, hvad fanden er det? Er du til bryster? Jamen, Eller hun røv? skriver brystmand. Ja. Vil du helst være en røvmand eller en brystmand? Begge dele er fine, men... Begge dele mand. Så Begge dele, mand, her. Det er spot. noget I går